Der er ikke sådan én ting, der gør, at vi har en stigende politikerlede. Jeg tror, der er rigtig mange faktorer. Og man kan jo se det på alle mulige forskellige måder. Men at borgerne oplever en stigende afstand til Christiansborg og til det politiske rum og til politikerne. Der er en stigende afstand. Det kan man se i alle mulige forskellige former kommer til udtryk på forskellige måder. Hvis vi bare skal tage nogle af dem, så spiller medierne en rolle. Man kan sige, at professionaliseringen af det politiske system spiller en rolle. Man er blevet meget mere klar over, hvad for en strategi man skal lægge. Man er blevet meget mere centraliseret i de politiske partier. Det spiller en afgørende rolle. Man kan også se, hvordan partierne har smidt medlemmer. Man havde mange 100.000 medlemmer på et tidspunkt i de politiske partier, og det har man slet ikke i dag. En løsning er jo at få genetableret en reel demokratisk debat og dialog, som er baseret på de politiske modsætninger, som findes ude i samfundet. At alle de modsætninger, der findes, de får lov at blive repræsenteret og komme til ord i den politiske debat. Det kræver det. Det kræver, at politikerne oprigtigt tør tale ud for deres grundlæggende ideologi, for deres grundlæggende politik. Det kræver nok også en anden form for inddragelse af en stor del af befolkningen. Altså det vi kigger på, at sidste gang i 2011, der satte vi rekord i antallet af akademikere på Christiansborg. Det var 64%, der ligger lige omkring 80% for ministrene. Jeg tror også, vi er nødt til at have, hvis vi skal have et repræsentativt folkestyre, som er det, vi snakker om i Danmark i dag, så er vi også nødt til at have en anden sammensætning af Christiansborg. Og så er vi nødt til at have nogle medier, som er, kan man sige, fokuserer, giver mere plads til, at politikere må tænke sig om, og at politikere må tage fejl, at politikere må tænke nyt. Så jeg tror også, at mediernes rolle, der er brug for en eller anden selvransagelse i forhold til, hvordan de presser det politiske system. Jeg tror, at vi får en argumentation og en politisk diskussion, som i virkeligheden ikke er en diskussion. Altså, når vi diskuterer ting, så er beslutningerne truffet på forhånd. Der har de været en række af de her sager. Og man får i virkeligheden også en følelse af, at når man diskuterer de her sager igennem, så er der ikke rigtig noget at diskutere, fordi der er faktisk nogen, der har besluttet sig på forhånd. Så det er sådan nogle skin-diskussioner, sådan nogle fup-diskussioner, vi får i det politiske system. Og det tror jeg i hvert fald har en stor effekt, at vi ikke argumenterer ud for de reelle ideologiske forskelle, de ideologiske positioner. At vi faktisk politikerne ikke ærligt tør at sige, hvad det rent faktisk er, de mener, hvad det rent faktisk er, de vil opnå. Men jeg synes, det er faretruende, det er skræmmende, at der er en så stor afmagt over for det politiske system. Det er dybt bekymrende.